Muffin prøver igen. Kom så, Muffin. Du klarer det, Muffin. Muffin styrer. Se lige Bentley. Bentley styrer. Kom så, Bentley. Bentley styrer. Se den koncentration. Jeg tror, hun klarer det. Jeg tror, hun klarer det. Sådan, Muffin! Yeah! Sådan! Yeah! Sådan, Muffin! Ja, yeah! Godt gået, Muffin! Ja! Yeah! Næsten! Ja, fik den! Ja! Bentley styrer! Ja! Yeah! Fantastisk! Det var flot! Nu vil jeg meget gerne ned. Woo! Hvordan går det med Bingo? Bingo! Det er altså ulækkert. Det er ikke ideelt, men det er stadig en succes. Sådan, Bingo! Sådan, Bluey.